Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Bogføringsloven, den skræmmer en lille bit smule derude. Det er jo sådan, at den rent faktisk er blevet opdateret. Det betyder også, at vi skal til at forvente og forholde os til nogle nye krav. Et af de krav, som vi skal blandt andet skal til at forholde os til, det er, at alle vores bilag skal være digitale. Det er der som ikke så meget nyt i, det er jo ved at være en gammel sag. Men der er en af mine kunder, der ringede til mig den anden dag og havde et problem. Problemet var, at revisoren lige pludselig gerne ville have en kontinuerlig rækkefølge af de fakturer, der lå i vedkommendes webshop i WooCommerce. Og han ville gerne have, at man kunne trække en liste ud af systemet nemt og enkelt, sådan at man kunne dokumentere, at de her fakturer, de rent faktisk var blevet sendt, og kunden havde modtaget dem, og alting var, som det skulle være, så man ikke kunne snyde med den her fakturerækkefølge. Og der er faktisk relativt mange WooCommerce webshops, som ikke helt har den her funktionalitet bygget ind i, og det giver altså et problem, hvis en revisor lige pludselig står og gerne vil have de her ting. Så for at undgå det her problem, så har jeg fundet et plugin, som jeg gerne vil vise dig. Det er super, super simpelt at sætte op, og det er ganske billigt. Det er faktisk gratis. Det du kan gøre med modulet her, er netop at opfylde de her krav. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde modulet engang. Det hedder så meget som PDF Invoices and Packing Slips for WooCommerce. Jeg skal selvfølgelig nok lige lægge et link hernede under til det her plugin. Det er jo ganske gratis. Det kan også købes i en professionel version, og den professionelle version kan man så vælge at købe til, hvis man lige pludselig står og skal bruge den her dokumentation på den her måde, der gør, at man kan bevise foreløbende fakturer, alle de her ting. Men det er ret nemt at sætte op. Den gratis version er, at det virker fint til dit, kan vi sige, dagligdags brug. Hvis du så ender ud i, at en revisor pludselig vil have dokumentationen, og du skal trække en liste ud, så kan du faktisk gøre det kvitterfrit. Det vil sige, du har listen, så skal du lige købe modulet, men så kan du aflevere det. Hvis en revisor ikke spørger, så er der ingen grund til, at du køber modulet, altså den professionelle version, så kan du fint klare den her, og så kan du købe den professionelle version, hvis der er en, der forlanger at få dokumentation. Lad os prøve at kigge på det en gang. Det, som man kan gøre med modulet her, det ligger jo her lige så fint og flyder rundt ind i webshop. Jeg tror lige, vi gør det lige, zoomer lidt ind. Det ligger her. Der var det. Det ligger lige her. Det, vi kan gøre, hvis vi trykker på indstillinger, så kommer vi ind bagved selve modulet her, og der er det så, at du kan lave de indstillinger, der skal bruges. Du kan vælge den simple skabelon. Der er nogle udvidet, hvis man vælger at købe den. Den simple er den, som der får resultatet på herover. Det er jo en ganske pæn faktur, synes jeg. Papirstørrelse. Du kan vælge her og sige, hvordan ønsker du at vise den her PDF. Der er forskellige måder at gøre det på. Man kan vælge at hente den. Man kan også vælge at åbne den i browservinduet. Jeg har bare sat indstillingen her som helt almindelig standard. Så kan du sige, jamen testtilstand, så kan du teste det, sidde og prøve nogle ting af. Det påvirker ikke de fakturenummer og datoer, der nu engang er i systemet. Så kan du sige, jamen vil du udvide fakturer eller udvide valutasymboler? Det vil jeg ikke rigtigt. Jeg synes, jeg er meget godt tilfreds med DR.dk, altså KR som kroner. Det virker meget fint. Så kan du uploade et logo. Logoet vil blive automatisk placeret op i hjørnet. Så kan du bestemme, hvor højt det skal være. Det kan du justere her. Så kan du sige din butiks navn, der udfylder du egentlig bare med butikkens navn op i hjørnet op. Den hedder så t-shirten bag sit klædeskab. Så har du adressen, CVR-nummer. Og så kan du hernede lave, hvis du har lyst til det, udfylde med nogle vilkår og nogle ting nede i bunden. Det har jeg ikke rigtig haft behov for. Og så er der lidt ekstra felter hernede af. Det som modulet her, det så giver mulighed for, det er jo, at man kan gå ind i dokumenter, og der kan man så lave nogle ekstra ting, hvis man får brug for det. Hvad er det så for nogle moduler, vi gerne vil have, eller hvad er det for nogle fakturer på forskellige dokumenter, vi gerne vil have skabt? Jeg vil gerne have skabt en faktura, jeg vil gerne aktivere den, og den skal laves, når ordren er gennemført. Det er jo sådan, at man ikke skal lave en faktura, før principielt den er gennemført. Det er sådan, jeg har valgt at gøre det, så jeg er sikker på, at det er fortløbende, og der vil helt styr på det, fordi så er fakturen også betalt. Så det er min klare anbefaling at gøre det på den måde, og lige sige, at jeg ønsker bare et simpelt, når ordren er gennemført, så bliver fakturen genereret. Skal det være deaktiveret? Nej, skal det ikke være. Er det sådan, at min kunde skal kunne se den? Det må det gerne kunne. Der skal være vist fakturedato, fakturenummer. Den næste faktura, der kan man så skrive her, nu er den jo i gang faktisk allerede her, så den arbejder jo på det. Så det er altså faktura nummer 68, jeg er nået til, og så nulstiller den hernede ved årsskiftet, og den logger de her invoice generation, som det nu engang skal gøre, og så er det egentlig overstået med det, og så trykker man blot på gem ændringerne hernede. Så er der en status, man kan klikke på, og det er ikke fordi, vi behøver så bruge så meget lidt tid på det. Det kan man sidde og kigge lidt henover der, der er ikke så meget der. Upgraden, den giver så mulighed for at lave de her ting, som man får brug for, og det kan man så sidde og kigge på herinde. Der er en mulighed for, at man kan tilføje den til e-mailen. Du kan gøre en masse ting. Man kan lave den her bulk export, osv.
Men der er jo ikke umiddelbart nogen grund til at gøre det, for jeg har ikke brug for den på nuværende tidspunkt. Men hvis jeg får brug for den, så kan jeg gå ind og lave den her upgrade, og så kan jeg altså downloade alle dem her på én gang i mit system, og hvordan ser de her så ud inde i min WooCommerce. Det er faktisk meget, meget simpelt. Hvis jeg går ind og klikker på ordrene herinde, så er det sådan, at alle dem, som der bliver gennemført, alle de ordre, der er gennemført hernede af, de vil få den her, den er rød, og den er rød, og den er rød, og den er rød, vi suser hernede af. Vi skal lige finde en hernede, der er blevet behandlet. Den her er gennemført, og så vil den få sådan et lille flueben med grøn. Klikker vi på den, så kan vi her se, at vi har en meget, meget fin faktura, og der er alle de ting på den, som der skal være. Data, alting udfyldt, så er problemet faktisk løst. Så problemet med det her med, at man skal sikre sig, at man har de her digitale fakturer, og du kan trække dem alle sammen ud, der er fortløbende nummer, det kan du altså løse med det her modul. That's it. Mere er der ikke i det. Lad være med at betale for den professionelle version, hvis du ikke har brug for den på nuværende tidspunkt. Der er ingen grund til at købe den som sådan, før der er en revisor, der beder dig om det. Du har lavet dokumentationen, den er på plads. Du kan altid trække den ud. Du kan sende dem til dem og sige, det her det er de fakturer, der er blevet betalt for mine kunder. De rød ind igennem det her system. Ud i den anden ende, der er så noget gebyr og noget. Det er jo også et spørgsmål om bogføring. Men med det her, så er der i hvert fald din dokumentation på plads. That's it. Jeg håber, du kan bruge udsendelsen her til noget. Det er ret nemt at have med at gøre. Har du et spørgsmål til noget af det her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid til lige at komme med en kommentar under videoen her. Så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Synes du, videoen var god? Du gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop frem, så er du hjertelig velkommen til at stikke videoen et like, tryk på abonner og ramme klokken, så ses vi igen i fremtiden. Apropos ses i fremtiden, der kommer lige på videoer her, som du med fordel kan sidde og kigge på. Jeg glæder mig rigtig meget til at ses igen. Ha' det godt så længe. Hej!